Hej igen alle sammen. Nu skal I se. Dernede, der ligger motorvejen, ikke også? Det var det, vi sad fast. Nu er vi kommet på ret spor igen. Så det er jo perfekt. Og vi er alle sammen rigtig, rigtig glade. Vi har taget vores mekaniker med, jeg ved ikke lige hvorfor. Men han er her også. Og Daniel, han er blevet lidt træt. Og hvad siger du? Nej, du får ikke nogen slikpind. Nej, Jeff, rulle. Nej, det går ikke. Prøv lige at høre. Fik Egon Olsen måske sin sutteflaske inde i spillet, hva'? Ja. Men hvad fanden rager det egentlig også borgmesteren, ikke også? Prøv lige at finde det der pølsen. Det er pølsen der oppe i vinduet, mand. Vores mekaniker, han blev lidt sulten på vejen, men det blev så til udsplattet jernmasse op på... Du skal ikke bide hovedet af duer herinde, det har jeg sagt til dig. Og det blev lidt mislykket, men... Og nu har vi faktisk mødt nogle nabotrafikanter. Det er udmærket, han giver den rigtig gas, kan man høre. Det er fint, og jamen, prøv at se en gang. Så vi laver lige nu, Henning, kan jeg høre. Den tager vi lige ind over græsset, ikke også? Sådan der. Ja. Men jeg har ikke så meget mere at sige, røvhuller. Det var pisse hyggeligt, at I gad at være med os. Og husk nu. Lad være med at drikke og køre bil, det er pisse farligt.